så er der langt om længe kommet tilladelse fra politiet. Så nu er riflen blevet hentet op ved skyttebutikken ved Vingsted Skydebaner. Nu er jeg på vej ned til Pamhule Jagt og Buegrej for at hente den kikkert, jeg har bestilt. Han har lige skrevet til mig her til morgen, at nu var kikkerten kommet hjem. Det var sådan en Leica Amplus 6-serie. En 2,5-15 gange forstørrelse med belyst prik i midten og en rigtig lækker kikkert. Så det bliver simpelthen spændende at få det sæt samlet her og få indskudt og sådan noget. Det bliver spændende. Og ja, nu skal I se en gang her, fordi det er super lækkert. Jeg har fået Nielsen Sonic Paradox 40 på. Den er en lille smule mindre end den, jeg har på min 308. Dejlig lille let ind. Her har vi hvidunderet. Så vi kan se GAS Bifrost skæfte her. 58 cm pibe. Og nu har jeg lige fået monteret min Leica Amplus 6 2,5-15 gange forstørrelse med ballistisk tårn. Og jeg er super, super imponeret. Det her Amplus, det er Leicas billigste serie. Eller hvad skal vi sige? Ja, deres entry level kikkerter, som de kalder dem. Glasset er det samme i alle Leicas kikkerter. Så det er Leicas glaskvalitet, og det er super lækkert. Det er så kontrastrigt, super skarpt billede og en kæmpe synsfelt. Fra 2,5-15 gange, det synes jeg er en virkelig god størrelse, men jeg er så imponeret. Og jeg vil sige, de andre kikker, det har også super skarpt billede, de fungerer rigtig fint, men kontrasten og skarpheden, og det er bare, det er virkelig, der er forskel. Det må jeg sige. Så den er jeg virkelig glad for. For at nulstille den her, der hiver man ganske enkelt bare ud i den her og drejer nullet om til her. Når man skal nulstille den her, løsner man låget her. Vi holder fast her. Men den her, den går lidt stramt, der sidder noget gummipakning her. Sådan der. I ser, der sidder en gummipakning på indersiden, så det er helt vandtæt. Når man tager den af, skal jeg lige have den tilbage på plads der. Så kan man bare løfte den her af og sætte den ned der, hvor nullet er. Det er løsnet med tre små brakoskruer. Der er tre steder her. Løsner man den ring her, så har man en zero stop her, så den har jeg sat nu sådan, at jeg kan ikke komme længere ned end 0. Og nu skal jeg have skudt lidt, men jeg har faktisk bestilt et par GAS, en bipod, der kan sidde i sådan en spigot her, inden man lige hurtigt kan klikke på. Den er desværre ikke kommet endnu, men den skal jeg prøve på et senere tidspunkt. Den her riffel, det er jo den samme, som jeg har i kaliber 308, bortset fra skiftet. Så den her, den ser jo super farlig og taktisk ud. Men det er jo fuldstændig samme, som hvis den lå i et træskifte. Udseendet er der ikke alle, der bryder sig om. Men den er jo så ergonomisk lækker. Altså, hånden sidder bare helt perfekt i her. Du kan justere kammen her, du kan justere afstanden herom, alt efter hvor meget og hvor lidt tøj du har på. Du kan justere vinklen og op og ned her, altså alt er justerbart på skiftet. Aftrækkeren her har jeg stillet en lille smule ned, så den ligger, jeg vil skyde på lige omkring de 500 gram. Og man kan også på ansigtet her, du kan justere hvor meget du vil have før den går, hvor meget du vil have, den skal give sig efter. Det kan du justere fuldstændig ind, så det er ikke kun aftræksvægten, du kan justere. Du kan simpelthen justere det hele også. Placeringen af aftrækkeren, jeg har rykket den, i stedet for at den sidder lidt længere fremme i aftrækkerbøjlen, så har jeg rykket den lidt tilbage her. Så der også er plads med handsker osv., og det passer rigtig godt med grebet her, der ligger den lige det rigtige sted til mig.
Nå, lad os få skruet en lyddæmper på, og se om jeg kan få skudt nogle fornuftige grupper. En ting, der ville være dejligt, det var, at den her den standard, i stedet for at komme med et 60-skuds, at den kom med et 5-skuds magasin. Man kan købe det efterfølgende, men det synes jeg, 5-skuds magasin, det ville være rigtig fedt. Til at starte med her, så skyder jeg 3 skud med træningsammunition for nogenlunde at se, hvor de er henne i forhold til træfpunktet derude. Og så tænker jeg, at nu har jeg købt nogle Sako Powerhead Blade, 7,8 grams, og så håber jeg på, at de ligger nogenlunde tæt ved.
gode ved den her Arnschütz, som jeg siger, et femskudsmagasin har været rigtig godt. Det gode er, at de kan lades ovenfra, så du kan faktisk lige lade en ekstra i her, hvis man ikke, så man behøver ikke at tage magasinet helt af. Prøv lige en ekstra her på 200 meter, fordi de to sad i samme hul, og den ene sad lige nogle centimeter fra. Det skulle lige være... Ah, okay. Det har været mig, der har lavet en fejl den ene gang, fordi... Som I kan se her... Her sidder de tre skud. Og så er der så lige desværre den der smuttede for mig. Her de sidder 6,5 cm spredning. Og det vil sige, at de her de sidder inden for nogle få centimeter hernede. Den er smuttet. Og de sidder perfekt lige under der, bortset fra den ene der. Så jeg tror godt, jeg tør regne med nu, at de tre skud her, det er det, jeg skal gå ud fra. Jeg skal have justeret op. Og hvad er højden der? Som I kan se, det er cirka 122 mm, altså 12 cm. Så nu prøver jeg at skrue kikkerten 12 klik. Nej, det passer så ikke. Vi er på 200 meter. Så hver klik er jo 2 cm herude. Så det vil sige her, der skal jeg skrue kikkerten 6 klik op, så burde den sidde lige i midten. Seks klik, sådan der. Så burde den passe på 200 meter nu.